Hallo folkens, og velkommen til Rockets. Jeg har fundet ud af det her challenges og sådan noget. Den måde du får challenges på, det er at du trykker trekant, når du er herinde i din ting, og så går du ind i workshop. Og så kan du subscribe til forskellige, indtil videre så er der kun 7 forskellige, som ligger her. Så det er simpelthen sådan, du får, så kan du også slette dem igen. Jeg har 2. Jeg har installeret dem alle sammen. De jeg fandt, der var bedst, det er Mind Your Own Business og Star Plus. Det tager lidt. Altså, den der er meget svær. Så challenges, de er helt klart bedst, synes jeg. Indtil at... det bliver fedt, når adventure kommer. Jeg ved ikke rigtig, om det er bare sådan noget, hvor der er små mini-mobs og sådan noget, og så bare kan gå rundt og få upgrades til våben og alt sådan noget. Jeg ved det ikke. Og når online kommer, det bliver fedt. Men challenges, det er også rimelig fedt. Vi lige prøver noget Mind Your Own Business. Jeg vil skifte til tage det der. Det der, det er cool. Okay. Det er en map. Det er rimelig sjovt det her. Det er eneste du... fuck. Okay, jeg prøver lige at restart, fordi det der det gik. Hallo? Hvad fanden? Ikke sind. Det her map, det er godt. Og ja, man kan kun bruge miner, hvilket det er det, der gør det svært. Hver person har 3 liv. Vi kan se, om vi kan vinde den her runde, det kunne være fedt. Ah, pis. Ham tager væk. Jeg er usikker snart. Og så, au! Det gik ikke så godt. Pis. Og så gør man sådan her. Pis. Man flyver hen mod ham, så vender man om og bruger sin bagdel, fordi det er ens bagdel, den skyder ud af bagdelen. Jeg kan gøre det her. Han har 1 liv tilbage. Den måde, jeg kan se, hvor mange liv han har, det er de der ting, der snor rundt om ham. Jeg vandt! Som vi kan se, lige nu der snor der 2 ting rundt om mig. De der store kubler, de snor rundt om min raket. Det er, hvor mange liv jeg har tilbage. Der havde jeg 2 liv. Og han ramte ned på 0. Så det vandt jeg. Skal vi prøve lidt det her Star Plus. Det er også rimelig... Det er hvor hurtigt du kan dræbe den anden. Og jeg kan lige vise jer min ring. Nej, hvad fanden laver jeg? Jeg skal lige se lige der bort til. Okay, så man kan se. Lige der bort til, når jeg er på en 26. plads. Med min hvad hedder det? 2 sekunder og 76 millisekunder. Det er min rekord. 3, 2, 1. Så jeg kan ligesom, jeg kan slå. 89. Men jeg synes, Mind Your Own Business, den er sjov. Den skal I helt klart prøve. Jeg kan lige vise jer, hvordan I kan skaffe den. Selvom jeg også viste det lige før. Jeg går herhen, så ligger den lige der. Så skal du subscribe, og jeg til den. Så trykker jeg bare her på subscribe, så får jeg den. Ja, der er ikke så mange endnu, fordi spillet det er... altså meget nyt. Jeg ved ikke præcis, hvornår det kom ud. Men det er rimelig nyt. Så. Men vi skal spille noget mere Mind Your Own Business. Hvad er det nu? Fail. Men jeg har forholdsvis god taktik. Det gik så ikke så godt. Men ja, det vil jeg bare lige vise jer. Fordi det er jo... jeg fandt også ud af, hvordan du bruger skjoldet. Det kan du så dog ikke i Mind Your Own Business. Men det er L eller R2. Og skjold på. Pis. Men jeg skal bare flyve hen mod ham, og så vende sig om. Og så, shit. Pwn mig da lige for hele i dag. Først skadede 2 lige efter hinanden. Og så, vend om.
Jeez. Det er rimelig fedt. Fed idé, man kan bruge miner. Get pwned. Jeg skal bare lige vente den gang, og så... pis. Folk klapper og skriger. Yeah, victory! Og jeg havde 2 liv igen. Fedt, men... en ting, jeg så fandt ud af, det er, at du kan ikke bruge en original PlayStation controller, altså DualShock. Altså, jeg har 2 controller. Jeg har den originale, som hørte med til min PlayStation. Og så har jeg en jeg købte GameStop, som er lavet af GameStop. Den virker til computer. Men de originale PlayStation controller, den virker bare ikke. Altså, den reagerer ikke på noget. Men det her, det er sådan en DualShock-ting. Ikke en DualShock. Den er en, jeg har købt i GameStop. Pis. Men jeg glæder mig til, at online kommer ud, så håber jeg, at du også kan spille sådan nogle her, at du også kan have de her challenges i online. Så man kan spille Mind Your Own Business inden i online, det kunne fandme være fedt. Det er fandme et fedt navn, Mind Your Own Business. Altså, det synes jeg fandme. Pis! Shit, son! Damn! Måske vinder jeg! Maybe? Okay. Men regen er ikke liv. Jeg har begge 2 et liv. Den, der får hittet, vinder. This is intense. Yeah! Sådan en lille klods, der faldt ned. Men jeg håber fandme, at man kommer... der forsvandt den. Jeg håber fandme, at man kommer til at kunne spille alle de her forskellige game modes inde i online. Så finder jeg ud af, at der faktisk også gravity på, som vi kan se. Der er meget lidt gravity, men prøv at se. For eksempel, nu flyver jeg opad sådan lidt til siden, og så begynder jeg at falde ned igen. Der er lidt gravity. Jeg fandme ikke meget. Og som I kan se, hvis jeg bliver ved med at gøre sådan her. Og så stopper, så falder jeg stille og roligt ned af. Men det ville fandme være fedt, hvis man kunne spille game mode, forskellige game modes inde i online. Det er vildt. Det er vildt, det fan i med. Ja, man kan kun bruge uoriginale PlayStation controller. Du kan ikke bruge de originale, de virker simpelthen bare ikke. Det synes jeg måske er lidt nederen. Det kunne de godt gøre, så man kunne altså bruge originale. Men det er jo selvfølgelig ikke deres skyld, fordi den virker overhovedet ikke til computer. Men i hvert fald, det skulle være det. Håber I nød denne video. Please like, comment og subscribe. Og husk at spise brød her til morgen, for det må bare kun ikke der noget. Spise brød her, that's it. Og peace. Nu er jeg lige midt i et spil, nu skal jeg til at trykke på pause-knappen. Stop-knappen. Okay, farvel.